Østrig overrasket med en sejr mod tyskerne i den forrige testkamp. Nu møder de så Brasilien, så de får lige taget de to store VM-favoritter her i træk. Kan de så også tage to sejre i træk på? Nej, overhovedet ikke. De er ikke nærende. Altså, jeg er ikke i tvivl om, at Brasilien splitter Østrig, altså også fordi de bare klasser bedre. Og et eller andet sted kan de også spille en lille smule på omstillinger mod Østrig. Det er også det, jeg tror, de vil gøre, og Jesus han skruer, og Brasilien vinder 4-0. Sådan. Det er stærkt. Ej, det er vildt det der. I deres sidste testkamp, inden de tager til slutrunden. Der er kun en af deres seneste 9 kampe, der har haft mere end 3 scoringer. Tyskerne eller østrigerne er på 7 sejre i træk og har lige slået Tyskland. De har masser af selvtillid. Og den vil de da godt lige tage med ind til en sommerpause, når man nu lige har slået tyskerne. Og Neymar-drengene, de skal ikke ud og risikere noget som helst. Det bliver en beskeden første halvleg, jeg tipper Asian under 1 mål i første halvleg. 5 af Brasiliens seneste 7 landskampe stod 0-0 ved pausen. Ja, de har ikke lukket mål mod Rusland, Tyskland og Kroatien i år. 0-0 ved pausen i 5 af deres seneste 7. Og Østrig har faktisk kun lukket mål mod tyskerne. Jeg tror også godt, de så han må gerne få ret. De skal bare lave alle 4 i anden halvleg. Nej, jeg tror, vi får lidt målfærdig gang. Jeg tror, det bliver sådan lidt med håndbremsen trukket. Så scorer Neymar eller Jesus 2 kasser under 2,5 mål, når Rusland møder Brasilien. Det spiller for mig.